Velkommen til alle sammen. Jeg hedder Rolf Simonsen, og jeg er programdirektør for Værdibyg. Og jeg er rigtig glad for, at vi kan lave det her online arrangement her til morgen. I Værdibyg har vi jo i et stykke tid interesseret os meget for det her omkring forskning i byggeriets processer. Og vi har blandt andet også været ude at sige, at vi synes, der bliver forsket for lidt i byggeriets processer. Det står vi sådan set stadigvæk ved, at det synes vi, der godt kunne være meget mere af. Men samtidig må vi jo også erkende, at der er jo nogen, der gør det. Der er nogen, der forsker i det her, og vi vil også gerne måske være med til at vise udbredet de ting, der allerede foregår og sker. Så derfor har vi iværksat det her initiativ, der hedder Mød Forskerne. Og du har fået lov til at være den første, Hasse. Du var simpelthen den første, vi tænkte på, da vi skulle lancere det her. Så, eller også var det omvendt, at vi hørte dig snakke, og så tænkte vi, at vi laver sådan en serie her. Men i hvert fald, så er du den første her, der får lov til at fortælle om din forskning, og dit projekt selv, og din forskning lige om lidt. Men det handler altså om produktivitet i dag. Og det er jo et hvad kan man sige, ongoing hot topic i byggeriet, hvor, som der bliver refereret til utallige gange, og der er, jeg lige vil sige, at der også er forskellige myter omkring produktiviteten, og dem tænker jeg, at du måske også kommer forbi i dag. Der er også en masse begreber omkring det her, der ligesom flyver rundt omkring produktivitet og effektivitet og sådan nogle ting. Og der tænker jeg også, der kommer vi også ind over nogle af de ord i oplægget i dag. Så synes vi, at den her forskning, der foregår, den skal jo have lov til at blive udbredt, så vi er rigtig glade for, at der er så mange, der har lyst til at lytte med, selvom det jo også godt kan blive lidt nørdet, når vi går ind i forskernes kontor og hører, hvad det rent faktisk er, de laver. Nu ved jeg ikke, har du fået afleveret din PhD-afhandling, Hasse? Nej, jeg afleverer den forventeligt om en uge. Og så den 1.12. der starter op hos PwC, så det er lige slutspurten, vi har gang i her. Super, super spændende. Vi er glade for, at du har tid til at være med her. Men også, kan man sige, typisk når man har sådan en PhD-afhandling, så har den sådan en lang, flot undertitel, der ligesom prøver at beskrive det hele. Og det, vi egentlig gerne vil tvinge de forskere, vi får med i de her arrangementer til, det er også at prøve at skære tingene lidt til og formidle kort og klart, hvad det er, de laver, og hvad det er for nogle pointer, de sidder og arbejder med. Fordi der er jo rigtig meget i de her forskningsting, der er rigtig mange erkendelser, som kan være til god gavn og værdi for alle mulige andre i byggeriet også, men det er ikke altid, det kommer ud. Faktisk det, vi gerne vil prøve at skubbe lidt på til og hjælpe lidt til at få bygget en eller anden bro mellem forskningen og så dem, der sidder forskellige steder i byggeriet og faktisk kunne have glæde af det her. Så det er det, vi egentlig skyder afsted med i dag. Første gang, og velkommen til dig, Hasse. Lige om lidt, så får du ordet, og så kører du på. Du har forberedt at fortælle om produktivitet i byggeriet. Og så tænker jeg, at der også er noget tid til nogle spørgsmål. Og vil du foretrække, at de kommer efter dit oplæg, eller hvordan? Jeg synes, de skal komme efter, fordi præsentationen bygger lige så stille ovenpå, og forventeligt, så vil en del af spørgsmålene blive besvaret undervejs, så jeg synes, ja, man skal gemme dem til sidst, og så har jeg sat, ikke lige på det første slide her, men jeg har sat slide-nummer på, så man kan referere til det, hvis der kommer nogle konkrete spørgsmål til det slides. Det lyder godt. Og der er to muligheder for at stille spørgsmål. Det ene er, at man skriver ind i chatten, chatfunktionen i mødet her, og det skal jeg nok sidde og holde øje med. Og den anden mulighed er, at man rækker hånden op, og så vil vi også tage den håndsoprækning, når vi når til enden af Hasses oplæg. Så hermed velkommen til, og vi er spændte på at høre, hvad du har siddet og arbejdet med de sidste i hvert fald 3 år, tænker jeg, og hvad du kan fortælle os om produktivitet i byggeriet. Værsgo, Hasse. Mange tak. Først, hvis der ikke er nogen, der ikke har hørt det, så er mit navn Hasse, og jeg er i hvert fald i de næste 14 dage PhD-studerende
på Aarhus Universitet, inden jeg triller ud i virkeligheden hos PwC, og forhåbentlig kan få lov til at hjælpe den danske byggebranche med nogle af de her udfordringer, som jeg kommer til at belyse i dag. Det overordnede emne, både for den her præsentation og de sidste 4 års arbejde, jeg har lavet, er produktivitet i byggeri. Og jeg vil egentlig meget hurtigt gå videre til den næste slide, fordi hele forudsætningen for, at vi kan snakke om produktivitet i byggeri, det er, at vi har en fælles forståelse for, hvad produktivitet det egentlig er for en størrelse. Nu ved jeg ikke, om I kan se min mus, jeg kan ikke rigtig pege, men allerøverst så står der, at overskriften det er produktivitet, proces og data. Og hvis vi lige starter med at snakke om produktivitet, så kan vi se, at det her billede, der er her, det er det kommende Nye Nordsjællands Hospital. Det er en fantastisk flot bygning, derfor har jeg taget den med. Og der er lavet en sort cirkel rundt omkring. Og det, som den sorte cirkel den illustrerer, det er det, man kalder en produktions-byggeproces. Vi har en tendens til at kalde byggeprojekter for projekter. Noget kaotisk, et eller andet, der ikke kan styres, men i virkeligheden, så er et byggeprojekt en produktionsproces, hvor man producerer et eller andet givet output. I det her tilfælde, der er det et hospital. Det, der er fordelen ved at kalde det produktion, det er, at vi får det ind i nogle termer og en virkelighed, som kan kontrolleres, styres, planlægges og eksekveres. Og det er et sted, man kan tjene penge modsat den nuværende måde at tænke på. Sådan en produktionsproces, den består allerførst af nogle input. Så hvis jeg kigger over i venstre side af skærmen herovre, så har jeg listet en række input. Der står arbejdskraft, materialer, råstof og energi, og det er nogle af de input, der skal til for at bygge eller producere et, i det her tilfælde, hospital. Det, der er interessant, når man kigger på det her input, det er, hvilke af parametrene, der er mest interessant, i hvert fald når vi kigger på byggeproduktion. Fordi man kan kigge, hvis man kigger i de her store, det her, der er sådan cost estimation books, altså de her bøger, der forsøger at sætte tal på, hvad ting koster i byggeri, så kan man se, at arbejdskraften, det udgør 40-60% af de samlede omkostninger for et byggeprojekt. Og det gør, at det er super interessant at kigge på arbejdskraften, fordi det både gør, hvis man reducerer arbejdskraft, altså tiden, man bruger på arbejde, så kan man meget hurtigt reducere omkostningerne. Derudover så har det meget at sige for udførelsestiden. Nå, det er input-siden af en produktionsproces, når vi har med byggeri at gøre. Det, der kommer ud på den anden side, altså hvis vi kigger over på højre siden af den her lidt ovale cirkel, så kan vi se, at outputtet i det her tilfælde, det er et hospital, man producerer med en række operationsstuer, gipsvægge, betongulve, whatever. Det her, det kunne lige så godt være et brobyggeri, det kunne også være vindmøller, det kunne være renoveringsprojekter, det kunne være alt muligt. Det, som det handler om, det er, at vi har et input-output-forhold, hvor vi inde i selve rammen, ligesom skaber eller producerer et givet byggeri. Nå, når vi så snakker om produktivitet, så er produktivitet et forhold mellem output og input. Og hvis I kigger nederst i billedet, så kan I se, så står der produktivitet, det er lige med output divideret med input. Og det, som der handler om, hvis man vil have høj produktivitet i byggeri, så skal man sørge for, at man øger output og har et konstant input, eller har et konstant output og reducerer input. Det vil sige, at i byggeri, der arbejder vi ofte med et låst output, altså vi sidder med et projektmateriale, der er selvfølgelig ændringer, men overordnet set har vi et låst projektmateriale, og hvis vi godt kunne tænke os at tjene nogle flere penge, når vi har med sådan et projekt at gøre, så skal vi sådan set sørge for at bruge så få input som muligt. Det vil sige, sørge for, at vi bruger så lidt arbejdskraft, materiale, råstof, energi osv. Det er det, det handler om, når vi snakker produktivitet. Produktivitet er bare output divideret med input. Det er verdens simpleste regnestykke. Nå, når vi så kigger på byggeri, så den måde, man normalt måler produktivitet på, og den måde, man sammenligner produktivitet med andre brancher på, det er, at man kigger på det, der hedder arbejdskraftproduktivitet. Det vil sige, at man tager alle de timer, man putter ind i den ene ende af en byggebranche, og så i den øverste del her ved output, der har vi værdien af det, man har skabt, så dividerer man de to tal med hinanden, og så finder man ud af, hvor mange kroner øre en hver time for en håndværker kan skabe i byggeri. Det hedder arbejdskraftproduktivitet, og det er det, der er fokus på, når vi snakker byggeri. Godt, så arbejdskraftproduktivitet, det er ligesom det, det handler om nu. Så prøver vi at tage det næste slide her. Og det er hele årsagen til, at der er nogen, der har valgt at finansiere forskning omkring produktivitet, for det er den her produktivitetsudvikling, vi ser i byggeri. Og nu skal jeg lige prøve at forklare den her figur. Hvis vi prøver at kigge over på venstre siden, y-aksen, så står der 1000 per worker, altså det er hver håndværkers output. Det er, hvor meget værdi i dollars genererer
en håndværk. Og det her, det er et globalt perspektiv, vi kigger på. Og så kigger man hen af x-aksen, der kan vi se en række årstal startende fra 1994 gående til 2012. Hvis vi tager den nederste røde Bordeaux-linje, så kan jeg fortælle jer, at det er den, der repræsenterer construction eller byggebranchen. Og det, I kan se, det er, at fra ca. 94 til 2012, der har vi en stagnering, skråstreg nedadgående tendens i produktivitetsudviklingen. Det vil sige, at vi enten ikke er blevet bedre, eller så er vi blevet dårligere til at sørge for, at vores håndværker rent faktisk skaber mere og mere værdi. Jeg kan fortælle jer, at hvis man tager data, der går helt tilbage til 60'erne og fortsætter op til hvor vi er nu, så er det fuldstændig det samme billede, I får. Det er stagnering og nedgang, det hele. Det der er, det kan man sige, det er jo så, som det er. Men årsagen til, at det er så stort problem, det er, at kigger vi til andre industrier, for eksempel det, der hedder manufacturing, altså almindelig produktion, det kunne være biler, badekar, håndvaske, mobiltelefoner, alt muligt, så har de haft en kontinuerlig stigning i produktiviteten. Og det er der, vi har en indikation af, at det kan være, at byggebranchen har et problem. Og det er det her, det handler om. Det er det her problem med, at vi ikke kan udvikle vores produktivitet i byggebranchen. Og for lige at understrege det igen, vi har problemet i Danmark, men det er altså et globalt problem, vi kigger på. Det her problem, jeg lige har vist jer, de tal, som repræsenterer den tidligere graf, det er det, man kalder makroøkonomiske tal. De samles ind på nationalt niveau. Det vil sige, at man kigger på, hvad der er produceret i en byggebranche, hvor mange håndværkertimer, der er brugt, klasker det sammen, dividerer med hinanden, og så får man et tal. Det, som de tal her, de er gode til, det er, at de er gode til at fortælle om en udvikling. De er gode til at fortælle om og sige noget om, hvordan det overordnet går. Men de her tal, det er ikke andet end det, man vil kalde toppen af et isbjerg. Fordi de fortæller kun, at der er et eller andet, man skal være opmærksom på, og så giver det nogenlunde et billede af, hvilken retning det går. Udfordringen er, at hvis man vil finde ud af, hvorfor tingene udvikler sig, som de gør, hvad er det egentlig påvirker dem, så er man nødt til at skære ned under vandoverfladen og kigge på den her kæmpe store portion, der er hernede under. Og for at eksemplificere det, så er Produktivitetskommissionen helt tilbage i 2013 sagde faktisk, at Danmark har et produktivitetsproblem, men før vi kan gøre noget ved det, er vi nødt til at vide, hvor det ligger gemt, eller hvor vi skal lede. Se, det der har været mit fokus de sidste 4 år, det er primært at kigge under vandoverfladen. Den måde, man gør det på, det er ved at samle en anden type data end de her lidt forsimplede, eller ikke forsimplede, men i hvert fald meget overordnede makroøkonomiske tal. Og det handler om her, det er procesdata, det er tidsdata. Det som der har været fokus, det har været, hvis vi husker tilbage til det første, nummer 2 slide, så er det input-siden, det er arbejdskraften, jeg har fokuseret på, fordi det er den tungeste cost driver i byggebranchen. Så det der fokus har været. Jeg har ikke kun kigget på timer, jeg har rent faktisk kigget på, hvordan timerne bliver brugt. Og hvis vi kigger over i venstre billedet, for at forklare, hvordan man samler det her data ind, som kan forklare, hvorfor arbejdskraftproduktiviteten rent faktisk har den udvikling, det har, og hvad det er, der sker, så ham her manden, der står over til venstre, han har været en del af de team, der har hjulpet med at samle data ind. Jeg har samlet data ind i over 1000 timer. Og det måde, man har gjort det på, det er, eller jeg har været med til at gøre, det er, at man har taget en blok papir, og så har man ud fra tidligere forskning og egen erfaring vurderet, hvilke kategorier, der er bedst til at beskrive den type arbejde, man kigger på. Og der er det vurderet, at 7 kategorier, som er beskrevet her, er de bedste. Hvis vi starter med den øverste kategori, den der hedder produktionskategorien, det er også den, der bliver kaldt direkte arbejde eller den værdiskabende tid, så er det sådan set den, som vi er mest interesseret i. Fordi det er den kategori, der afgør, hvor produktiv man er. Det vil sige, når man bruger tid i den grønne kategori, så skaber man output. Og hvis vi lige igen husker tilbage til det slide, og nu bladrer jeg tilbage bevidst for alles skyld, så hvis man arbejder i det grønne område, altså laver grønt arbejde, produktivt arbejde, så skaber man output. Det er der, hvor der rent faktisk kommer en operationsstue, gipsvæggen bliver sat op, betongulvet bliver støbt. Alt det andet arbejde, det skaber ingen output. Ikke dermed sagt, at man kan fjerne det fuldstændigt, men man skal forsøge at reducere det. Og det er derfor, at vi arbejder med 2 kategorier. Godt, det er en produktiv kategori. De resterende kategorier, som der er blevet samlet data ind på, det er, hvor meget tid man har brugt på at snakke, gøre klar, det vil sige opmåling og andre ting, transportere værktøj, materialer osv., almindelig gang, det der hedder vægttid, som handler om, når man holder lidt for lange pauser, går på toilet og andre ting, og så er der ventetid. Alt det her tidsdata,
Det kan man så analysere på alle mulige forskellige måder. Man kan for eksempel lave dagskurve, som I ser i midten af det her slide, hvor man ser, at fra man starter om morgenen til venstre for 8-tallet, som så skulle repræsentere kl. 7, så kan man se, at det tager rimelig lang tid at komme i gang, og man når faktisk kun lige at nå at kigge af sin performance, så begynder man allerede med at tænke, hold da kæft, nu er det snart kaffepause, og så begynder man egentlig at slappe af igen. Og når man kigger lidt sådan en dagskurve, så kan man se, at det er lidt den samme trend, som går igen. Det her fag, som er repræsenteret her, det var et tømmerchak, og de har i gennemsnit en produktiv tid på 20%. Det vil sige, at det er kun 20% af den tid, de går på arbejde, hvor de rent faktisk skaber output. Det her, det er så et renoveringsprojekt, og det var nogen, der arbejdede på en facade. Jeg kan afsløre for jer, at vi både erfaringsmæssigt, men også forskningsmæssigt kan se, at det her tal, de burde ligge på 50%, så I kan godt fornemme, at der er et stort potentiale. Den næste slide her, der skal vi snakke lidt om arbejde/spildkategorier. Det er en meget, meget, meget vigtig diskussion. Hvis man kigger tilbage til, lad os gå en 3 år tilbage, dengang, at Danmark første gang blev rigtig introduceret til den her måde at snakke produktivitet på, altså hvor vi kigger på arbejdskraftsiden af produktiviteten og kigger på, hvordan man bruger tiden, der arbejdede vi med 3 kategorier. Vi arbejdede med den grønne kategori, som er den kategori, vi kalder produktion eller direkte arbejde. Det er den kategori, som skaber output. Det er den kategori, når man arbejder der, så skaber man produktivitet. Tidligere der hedder gult arbejde, som var indirekte arbejde, og så rød arbejde, som blev kaldt spild. Vi er så blevet klogere hen over de sidste 3-4 år, heldigvis. Det vil sige, den måde, man kategoriserer arbejde på i dag, det er udelukkende med 2 kategorier. Og den helt klare årsag er, at man har fundet ud af, og senest blevet bekræftet i endnu et kæmpestort studie, at den kategori, der skaber output, det er produktion. Det betyder dog ikke, at man skal tolke alt det andet som rent spild, altså noget, man bare skal lade være med at gøre, eller de idiotiske arbejde, eller alt muligt andet. Det handler om, det er, at man skal forstå den tid, man ikke bruger på at være produktiv. Så skal man forstå, hvorfor man bruger tiden der, og hvad man kan gøre for at reducere den. Så vi snakker ikke om, at den skal fjernes, vi snakker om, at den skal reduceres, så man kan øge tiden på produktiv, altså lave. For at illustrere det her, så har jeg lavet den her tegning, eller figur, som læner os ret kraftigt op af Søren Vandals tidligere LinkedIn-post. Hvis vi prøver at kigge på venstre siden herovre, så er der noget, der hedder projekt A. Projekt A, der har man været ude og kigge på tiden. Det er bare et eksempel, det her, hvor den direkte arbejde i det her tilfælde udgør sådan noget, der ligner 75% af tiden. Så har vi lidt indirekte arbejde og noget spild. Og for at eksemplificere det, så har jeg taget nogle billeder med, der skal vise, hvordan man laver det her. Det er fra en maler. Og der kan man se, at maleren i det her tilfælde bruger i hvert fald 75% af sin tid på at male væggen. Og så kan man se, at han bruger ret lidt tid på at stå og snakke over til venstre, det gulvet er, og bære rundt på malerspanden. Se, hvis vi prøver at gå over på venstre siden, nej, højre siden, undskyld, og kigger på det, der bliver kaldt projekt B, så kan vi se, at der bliver godt nok ikke brugt ret meget tid på at male vægge, men til gengæld så bliver der brugt rigtig meget tid på at snakke og tape af og flytte rundt på malerbøtter. Årsagen til det her billede, det er den her illustration, jeg tager med, det er fordi, der har pågået en relativt lang diskussion om, hvorvidt at man kunne tillade sig at sige, at det eneste værdiskabende arbejde, det var, når man rent faktisk malede. Og det her, det skal illustrere det. Og hele tankegangen bagved det, det er, at der har været en diskussion om, hvorvidt projekt A vil blive lige så hurtigt færdig som projekt B. Og jeg synes, med det her eksempel, der bliver det ret klart, at projekt A selvfølgelig vil få malet sin vægge, i hvert fald er forskellen imellem, 4 gange hurtigere end projekt B. Men det er vigtigt at understrege, at man selvfølgelig ikke spilder sin tid, når man mærker gulvet op, eller står og koordinerer og snakker om, hvordan man skal gribe arbejde an, eller for den sags skyld bære malerbøtter ind i et givet rum. Men man skal selvfølgelig bruge så lidt tid på det som muligt. Og den måde, man sørger for, at tiden på direkte arbejde bliver maksimeret, det er ved og kompetence. Så skal vi også kigge på det, der hedder årsag-virkning. Det er et af det, vi vil kalde key findings fra de sidste 4 års forskning fra Aarhus Universitet. Den her graf, den kræver en lille smule forklaring. Hvis vi lige skal prøve at recap på det, jeg sagde tidligere, så det der afgørende, det er den tid, man bruger på at være produktiv, altså arbejde i den grønne del af sådan en dag. Det er der, man skaber output. Og hvis vi kigger på det, der hedder produktivitet, så handler det om, at vi skal lave så meget output som muligt, og forholdet mellem output og input skal være så godt som muligt. Hvis vi kigger over i venstre siden af den her graf, så står der USD per hour. Det er sagt med lidt flere ord, US dollars per hour. Og det viser, det er,
I det her tilfælde, jeg mangler at sige, det her det er tal for Nordamerika, så det her det viser, hvor stor en værdiskabelse hver eneste time en håndværker kan skabe. Og du kan se, man kan se, at den går fra, at man laver en værdiskabelse per time på 0 dollars, helt op til 120 dollars. Ud af x-aksen, der har vi år gående fra 1972 til 2010. Og det, som den her venstre side af grafen så virker, eller viser, det er, når man kigger på de her krydser, der render hernede, så kan man se, at i Nordamerika, altså USA og Canada, der har de fået mindre og mindre og mindre ud af hver eneste håndværkerteam siden 72. Det er lidt deprimerende i sig selv. Altså, de er blevet mindre og mindre produktive. Det, der har været udfordret lang tid, det er, at man har haft lidt svært ved at forklare, hvorfor at det udvikler sig på den her måde. Og det er der, det begynder at blive forskning nu, fordi vi begynder at kan forklare, hvorfor at det udvikler sig sådan her. Hvis vi kigger over i højre siden af den her graf, så står der direct work, og så et procenttal. Det vil sige, direct work, det var den grønne kategori, den vi kaldte produktion eller produktiv tidligere. Og det, man kan se, det er, at hvis man nu bygger det op i timer igen, så kan man enten have 0% produktiv tid, eller helt op til 70% produktiv tid. Og igen, så arbejder vi med den samme x-akse. Men der, hvor det begynder at blive interessant, det er, at man kan se, hvis man tager de lidt fede linjer, der løber nedad her, så følger de faktisk produktivitetsudviklingen. Så det, vi kan se fra Nordamerika, det er, at produktiviteten, altså den værdiskabelse, vi har haft per time, den faktisk følger den udvikling, som man kan se i den effektive tid, altså hvor meget tid man bruger på værdiskabelsen, og man kan se, at de to følger hinanden. Det vil sige, at vi kan rent faktisk forklare, at årsagen til, at vi har set nedadgående produktivitet i Nordamerika, det er fordi, at håndværkerne bruger mindre og mindre tid på værdiskabende arbejde. Det vil sige, lige pludselig så kan vi forklare, hvorfor det udvikler sig, som det gør. Og det er interessant. Det vil sige, at vi er tilbage ved, at den tid, håndværkerne bruger på pladsen, er helt afgørende for den produktivitetsudvikling, vi ser. Hvis vi skal prøve at sætte lidt tal på det økonomiske perspektiv af den her forskning, så den tidligere graf vist, når man så har lavet sådan en graf her, så kan man lave en masse statistik, og det man så kan begynde at påvise, det er at sige, hvad vil der rent faktisk ske, hvis hver eneste håndværker i Nordamerika brugt 1% point mere hver eneste time på at være produktiv, 1% point af en time, det svarer til 36 sekunder, jamen så kan man se, at man kan bidrage ekstra med 36 milliarder til det nordamerikanske bruttonationalprodukt. Og nu snakker vi om 1% point. Jeg kan fortælle jer, at man i de fleste steder vil kunne øge det med både 10 og 20 procent point. Og så kan jeg selv give jer til at gange det op med de 36 milliarder og kigge på, hvad det svarer til i årlige kroner og øre for det nordamerikanske samfund. Det er vigtigt at understrege, at det her det er data fra Nordamerika. Men jeg mener helt bestemt godt, at vi i Danmark tør kigge imod de her tal og det her data, og tænke på, at ikke den samme udvikling også eksisterer i Danmark. Nå, hvis vi skal prøve at kigge på sektorniveau, altså det her det er danske tal fra den danske bygningsrenoveringsbranche, så kortlagde Søren Vandahl og jeg i 2018, at den danske bare renoveringssektor spilder for 3,25 milliarder kroner i ren håndværkertimer hver eneste år, fordi håndværkerne bruger for lidt tid på værdiskabende arbejde. Hvis vi kigger på, hvad det betyder på virksomhedsniveau, så er en af de mest overskudsgivende entreprenører, vi har i Danmark, kunne man se, at de havde et potentiale svarende til, at deres bundlinje kunne hæves med 200%. Og her snakker vi ikke om nye gravemaskiner eller avanceret teknologi. Vi snakker om, at man begynder at lave noget bedre planlægning og ledelse, så vil den kunne hæves med 200%. Nu skal jeg lige understrege, at det her det ikke er nemt. Jeg forklarer bare, at potentialet eksisterer, og det er virkeligt. Hvis vi skal prøve allersidst at prøve at tage projektniveau, som er den sidste, for at forklare, hvor alt det her potentiale det kommer fra, så skal vi starte med at kigge på den øverste del af det her slide. Over i venstre side, så står der oprindelig tidsplan, og nedenunder den oprindelige tidsplan, så er der vist, at det her projekt det tager 100 dage at udføre, hvis håndværkerne arbejder med en produktiv tid på 30%. Der, hvor det begynder at blive interessant, det er, hvis man begynder at kigge på, jamen, hvad sker der så med den her tidsplan? Og sådan set også håndværkertime forbrug, hvis man øger den produktive tid til 42%. Det er den nederste del af det her slide. Og eksemplet her, det baserer sig for, hvis man øger den produktive tid fra 30 til 42%. Det kan godt lade sig gøre. Det er ikke bare noget, jeg ved fra forskning, man kan lade sig gøre. Det er rent faktisk gjort flere gange i virkeligheden, det her. Det, der sker, hvis man øger den produktive tid med 40%, det er, at man kan reducere byggetiden med 40%, samtidig med, at man kan reducere håndværkertimerne med 40%.
Og de er derude, der sidder med faste byggepladsomkostninger og ved, hvad håndværkere de koster per time i Danmark, ved, at det her, det er afsindigt mange penge, vi snakker om, bare på et enkelt projekt. Hvis vi så begynder at summere det her op på virksomhedsniveau, sektorniveau og industriniveau bare i Danmark, så kan vi nok godt begynde at gisne lidt om, hvor mange milliarder årligt det er, vi taler om. Nu har jeg talt lidt om de store potentialer. Jeg har prøvet at sætte lidt ord på produktivitet og hvad det er for en størrelse. Men hvordan skal fremtiden så se ud, hvis det her det skal indløsning, og hvordan ser løsningen ud endnu mere vigtigt? Ja, vi kan prøve at starte med det, jeg mener, bliver udgangspunktet. Og det er, at tingene de bliver datadrevet. Men det er ikke nok ting, at de er datadrevet fremadrettet. Vi skal væk fra at styre byggepladser på mavefornemmelser. Det er data, der skal drive byggepladser. Den næste del det er, at vi skal have noget integration i det. Så vi skal arbejde med datadrevet integration af tre elementer, som jeg mener er vigtige. Det ene det er flowplanlægning. Og med flowplanlægning, der snakker jeg i høj grad om det, som I kender som lokationsbaseret planlægning, taktplanlægning, cyklogrammer, og jeg så har det vel også et par ekstra navne andre steder. Det er sådan set ligegyldigt, hvad vi kalder det. Det er den samme ting, vi taler om. Det handler om en type af planlægning, hvor at man går væk fra det aktivitetsbaserede, altså det, vi kalder MS Project og andre ting, og så begynder at kigge på lokationen også. Den næste del, det er, at vi skal forstå, hvad nytteværdi er. Det vil sige, at det handler om bæredygtighed, det handler om interessant ledelse og andre ting. Og allersidst, så handler det om, at vi er nødt til at begynde at forstå, at der skal en helt anden type ledelse for at vi kan ændre på det her. Det, der er udfordring ved at snakke datadrevet integration af de her tre elementer, det er, at det ikke nok at snakke om det. Det kræver også kompetencer. Og lige nu, der er der en kæmpe stor mangel på de kompetencer, der er nødvendige for, at vi kan udfolde de potentialer, som både er forskningsmæssigt påvist, men også er påvist af flere i den danske byggebranche. Det kræver nemlig kompetencer inden for data. Det kræver, at man forstår noget om produktionssystemer. Og der skal vi lige tilbage til det første slide, eller det nummer to slide, hvor vi snakkede lidt om, at det der med byggeprojekter, det er produktion. Vi producerer hospitaler, vi producerer broer, vi producerer, når vi har med renoveringsprojekter at gøre. Og det er man nødt til at forstå. Det næste, det handler om, det er, at man skal have kompetencer inden for flowplanlægning. Vi skal have nogle helt andre kompetencer i spil, når vi snakker lederskab. Lederskab, det er ikke økonomistyring. Lederskab er mange flere ting. Og allernøst, så skal vi have fokus på nytteværdi. Vi er nødt til at forstå, at når vi snakker byggeri, så kan det ikke hjælpe noget, at vi har utilfredse kunder, der ender i voldgifter bagefter. Vi er nødt til at forstå, at når vi bygger, så skal vi tænke bæredygtighed, og der er mange flere elementer. Det her, det kunne man vælge at kalde byggeledelse 2.0. Det er en working title, er jeg nødt til at understrege. Men grundlæggende, så er det det, som blev forklaret her til venstre. Og det handler om, at man skal begynde at tænke anderledes ude på projekterne, men også i virksomhederne. Man er nødt til at forstå, at hvis vi skal øge produktiviteten og realisere de potentialer, som findes, så skal vi tænke anderledes, og vi skal gøre ting anderledes. Men det kræver, at vi øger kompetenceniveauet i den danske byggebranche. Det var alt for mig. Jeg håber ikke, jeg fik kørt fuldstændig trætte. Mange tak. Super godt, Hasse. Og tak for det. Nu er vi sådan set klar til, at folk kan få den. Og ja, der er meget god lyd her. At folk kan begynde at stille spørgsmål, enten ved at række hånden op, eller skrive inde i chatfunktionen. Og måske er det nemmeste i første omgang at række hånden op, hvis man har nogle spørgsmål. Jeg kan se, der er til gengæld nogen, der skriver i chatten her. Skal jeg lige herover. Oliver, vil du ikke slå kamera og mikrofon til, og så selv stille de spørgsmål? Jo, det vil jeg. Hej. Jeg kan se, at jeg har en baggrund, der ligner den, som Hasse viste tidligere. Jeg arbejder op på Hillerød-projektet. Ja, mit spørgsmål det går på, hvad vil det kræve at ligesom sætte den her tidslokning i søen på et projekt som vores, eller faser i projektet, og også på andre projekter, som man måske kunne nå til en eller anden fælles database, eller sådan noget, hvor man ligesom har den samme måde at logge dataen på. Det kan også være det nok med de eksempler, du har vist, Hasse, men det kunne være interessant måske at have 10 eller 50 eller 100 danske projekter. Ja. Tak for spørgsmålet.
Jeg vil sige, det er jo vigtigt at forstå, hvordan det hænger sammen sådan generelt i den danske byggebranche, men den viden, der er nødvendig for at forstå, hvad der foregår omkring tid og hvordan det binder sammen med produktivitet, den viden eksisterer sådan set til rigeligt. Nu havde jeg ikke så lang tid i dag, men hvis vi nu har haft det i en uge, så kunne jeg gå lidt dybere i det. Jeg kan snakke for evigt om det her. Hvis vi tager et konkret projekt, som det du selv omtaler, så er det ret vigtigt at forstå, at en ting er, at vi har noget forståelse for, hvilke potentialer, der generelt eksisterer, men skal man ned og forandre et projekt, så er man nødt til at skal ned og samle data ind på projektet. Man kan heller ikke, hvis man nu skal gå over i produktionsverdenen, så giver man heller ikke til at ændre på en produktionslinje, før man i detaljer har studeret produktionslinjen. Og det samme gør sig gældende projekt. Man skal selvfølgelig ud og lave et produktivitetsstudie for at forstå, hvordan tiden bliver brugt. Det gør for øvrigt, at man får en meget dyb forståelse af, hvilke udfordringer, der findes derude. Og så videre. I forhold til, om vi mangler data konkret på, hvordan tiden bliver brugt, så kan jeg fortælle, at lige i går, der opdagede jeg, at et studie, der kom ud faktisk her i november fra USA, der har man lige lavet en analyse af 120.000 timers tidsdata, hvor man samtidig har sammenlignet med output, som sådan set bare igen viser det samme, som vi sidder og siger her. Det er bare et fuldstændig gigantisk studie, hvor 70 mand har samlet data ind i 2 år. Så man kan sige, at forståelsen for, hvad det er, der sker, den har vi sådan set rigtig godt, men skal man forandre det på et projekt, så er man nødt til at skabe indgreb med det. Man kan ikke bare sætte sig på sidelinjen og råbe derind med nogle gamle tal, som fungerer det ikke. Godt. Ja, tak for det. Du må spørge igen, Oliver, hvis du ikke... Jamen, jeg er helt med på, at man skal virkelig forstå det enkelte projekt, men jeg tænker også, at når man har jo også nødt til at forstå de enkelte faser, og måske de enkelte fag, altså discipliner. Du kan ikke sammenligne produktiviteten for en maler med en betonarbejder måske, eller det ved jeg ikke, måske. Så jeg tænker bare, evnen til at kunne sige noget om, når man, nu går vi i gang med noget betonarbejde, hvordan har det set ud på de sidste 10 danske projekter af samme størrelse? Det vil være fantastisk at kunne start med det, når man simpelthen projekterer nærmest, eller går i jorden. Og ja, det kunne bare være spændende at se, om der var en mulighed for ligesom at udbrede det, og om din metode måske var let tilgængelig. Ja, jeg synes, du kommer med 2 vigtige spørgsmål. Jeg vil starte med den ene del af det. Du startede med at nævne det her, man kan ikke sammenligne værdiskabende tid fra et fag til et andet. Man kan sige, at forskningen viser, at det ikke er faget, der afgør, hvor meget tid man bruger på at lave værdiskabende arbejde, altså være produktiv. Det er, hvordan det bliver ledet. Der er helt klart, når man går ned i dataene, så er der helt klart et billede af, at der ikke er noget billede af sammenhæng mellem for eksempel, hvor lang tid en maler bruger på at være produktiv, hvor lang tid en nedriver for eksempel bruger på at være produktiv. Det, der er afgørende, det er, hvordan arbejdet det bliver tilrettelagt, planlagt og eksekveret. I det her tilfælde, hvor vi taler om et givet sjagt, det kunne fx være betonarbejder, der skal i gang, så kan man, hvis man sætter sig ned, inden man går i gang, gøre rigtig, rigtig meget for at effektivisere udførselen. Når det er gået i gang, så kan man gå ud og lave et tidsstudie, og der findes altså forskellige metodikker til at vise, hvor potentialerne er hen. Det er ikke nogen gættekonkurrence. Der er nogle helt faste metodikker for, hvordan man gør det. Så både inden man skal sige, man starter opgaven i gang, der kan man gøre rigtig meget, men hvis man har sat noget i gang, der ikke udføres effektivt nok, så kan man også gøre en hel masse ting. Og igen, det er ikke en gættekonkurrence eller nyt, man gør fra projekt til projekt. Det er en fast, velafprøvet metodik, man tager i brug. Jeg kan sige i hvert fald, at det er også noget, vi har interesseret os for i værdibygger. Vi har en form for demonstrationsprojekt, altså ikke sådan en vejledning, som vi kender dem, men hvor vi har fulgt nogen, der har været ude og lave sådan nogle produktivitetsscreeninger ude på byggepladsen og brugt dem som til at lave action til forbedringer. Og det er altså noget, vi kommer til at udgive på et tidspunkt, Oliver. Så det håber jeg kunne i hvert fald være første skridt til inspiration til, hvordan man selv kan gå i gang med det her på sine egne projekter. Super. Der er ikke nogen markeringer, så må jeg spørge. Men jeg er bare rolig. Jeg har masser af spørgsmål, Hasse. Hvis vi starter der, hvor du slutter her, så siger du, at der er det der sammenhæng mellem, hvad for et fag det er, eller hvad det er, de laver, den er ikke så tydelig, men sammenhængen mellem
god og dårlig ledelse og produktivitet, den er der. Ja. Men det viser du slet ikke nogen data på. Så er det noget, man kan måle, eller er det noget, der er målt? Eller? Ja, man kan se, at vi kan se fra vores egne tal, at jo højere implementeringsniveau der er af god planlægning, ledelse og andre ting, jo højere niveau af produktivitet ser man på sagerne. Så den afgørende forskel, det er simpelthen, hvordan man skruer hele, nu kalder det produktionssystemet, sammen omkring et projekt, men det vil sige, hvilken måde vælger man at planlægge, man organiserer sig på osv. Det er helt afgørende for, hvor meget værdiskabende tid man ser på pladsen, altså hvor produktiv man er. Så det er der ikke nogen tvivl om, og der er heller ikke nogen tvivl om, at jo højere niveau af produktivitet man ser på pladsen, jo højere er produktiviteten også. Den metodik, man skal tage i brug for at øge produktiviteten, er ikke nogen gættekonkurrence. Det er nogle helt faste metodikker og tilgang, man skal tage i brug. Så det er ikke et eller andet med, at vi skal til at gætte og alt muligt andet. Det er heller ikke sådan, det ændrer sig signifikant fra projekt til projekt. Altså, der er ligesom en måde at planlægge på, og der er ligesom nogle faste værktøjer omkring, hvordan man skal så eksekvere en god plan, som man skal have i brug. Så igen, det er ikke nogen gættekonkurrence. Altså, der er en fast metodik for, hvordan man skal gribe det her. Okay, så kan jeg have et lidt spørgsmål, frækkere spørgsmål her. Det er jo, jamen, så behøver vi så overhovedet stå og måle håndværkere produktivitet ude på pladsen, hvis vi ved, at det, der ligesom gør, om den er høj eller lav, det er ledelsen eller styringen af byggeprojektet. Skal vi så ikke gå ind og måle på planlægning og på styring af projektet i stedet for? Fordi hvis vi der kan få et tal, et planlægningskvalitetstal, der er højt eller lavt, så ved vi også godt, om vores produktivitet er høj eller lav, hvis du siger, der er den her direkte sammenhæng. Så har vi så ikke kigget et helt andet sted hen, og så kigget på ledelsen? Jo, det og hvordan gør vi det? Men vi starter lige med den ene del. Du spørger, om man kan nøjes med at måle det ene sted. Udfordringen er, at det her, det er jo ikke bare sådan et... Nu kommer det til at lyde lidt simpelt, når jeg braller alt de sidste 4 års videnskabelige arbejde af på 25 minutter, men det er altså ikke så simpelt. Og det, der er den helt store udfordring, det er jo, at det her, det er jo et kæmpe, kæmpe stort, ikke bare nationalt, men et sted globalt forandringsprojekt, man har gang i, hvor at man udover og selvfølgelig skal begynde at bruge nogle andre værktøjer, så skal man også have overbevist folk om, at effekten er der. Og så en ting er at forstå, hvad der foregår lige nu, når andet er at tro på, at det kan forandres, og dernæst så kommer hele kompetenceopbygningen, fordi de nødvendige kompetencer eksisterer ikke lige i øjeblikket, i hvert fald i store dele af byggebranchen eksisterer de ikke. Så jo, man ved godt, hvad det er, der virker, og man vil også kunne sige, gør man sådan, så får man et væsentligt højere produktivitet, men så simpelt er det bare ikke. Og det næste, man skal, at vælger man, som kommer man ud fra og skal hjælpe et projekt med at forandre tingene, så det at bruge tid på at indsamle produktivitetsdata på sagen, det giver udover at ham, der samler det ind, han får et enormt dybt indblik i projektet, så giver det også en enorm ejerskab fra projektorganisationen, at de kan se, at de her tal, det er ikke sådan et eller andet, der bliver mast ned i hovedet af dem, eller kommer fra et nationalt center. Det her, det er data fra deres eget projekt, og det er enormt vigtigt, hvis man vil skabe den gode forandring. Ja. Det kan være, der kom heldigvis en markering, ellers så bliver jeg jo nødt til at stille mere og mere vilde spørgsmål for at få andre til at reagere også. Men Peter har markeret, så værsgo Peter. Jeg åbner lige op her. Ja, altså har jeg jo enig i alt det her med omkring ledelse og sådan noget, men jeg er nysgerrig på også, at de observationer, jeg har gjort ude på pladserne, har det været præsenteret for håndværkerne? Er der en genkendelse hos de udførende hos håndværkerne i, at der faktisk er så stort produktivitetspotentiale? Altså, hvordan oplever de det ud på pladsen, det I er kommet frem til via tidsstudier, hvis I har præsenteret det for? Det er selvfølgelig blevet præsenteret for håndværkere og den byggeledelse, der har involveret, og inden vi indsamlede data, blev vi også grundigt introduceret til, hvad vi lavede. Men Peter, det er et meget, meget vigtigt spørgsmål, du stiller her. Se, det man er til at starte med at forklare, hvad det er, man egentlig måler, når man går ud og måler den produktivitet, at lave de her tidsstudier. Det man går ud og måler, når man måler på, hvor godt håndværkerne, de rent faktisk, eller ikke hvor godt håndværkerne, hvor meget tid håndværkerne bruger på en produktiv tid, det man rent faktisk måler på, det er ledelsen.
håndværkerne har kun minimal indflydelse på, hvordan arbejdet overordnet set tilrettelægges og udføres. Det, der er afgørende for, hvor produktiv en byggeplads er, det er byggeledelsens evne til at planlægge og eksekvere et projekt. Når vi har præsenteret de her tal, så håndværkerne forstår man det samme, hvad det er, vi laver. Der er ingen problemer. Man skal kort forklare, hvad det er, man observerer. Og når man taler med dem om der findes potentialer, så er det enstemmigt fra alle, at der er enorme potentialer for at forbedre det. Og faktisk så er størstedelen af håndværkerne på en byggeplads, når man lige bruger mere end 2 minutter på at snakke med dem, dybt frustreret over den måde, det kører på. Det forandrer sig lidt, når man trisser baglæns ind i skurvognen. Der er der ikke helt den samme forståelse af, hvor store potentialerne rent faktisk er ude på byggepladsen. Og man kan sige, har vi med helt nyuddannede at gøre, så er de lidt nemmere at få det forklaret, og jo mere erfaring man har, jo mere udfordrende bliver det tit at forklare, hvad der er, der findes af potentialer. Men har man en teams oplyst diskussion og snak omkring de her tal, man har samlet ind, så tager det altså ikke længere tid at få en fælles forståelse for, hvordan man skal gøre, hvordan man skal arbejde fremadrettet. Vi arbejder også med procesplaner, det her med at få inddraget håndværkerne ud på pladsen, og vi oplever ofte, at der er simpelthen en meget dårlig connection mellem de udførende og så ledelsen på pladsen. At når den dialog begynder at køre, og der faktisk i byggeledelsen bliver en opfattelse af, hvad der reelt sker på pladsen, så er der en stor synergi der kan løfte rigtig meget produktivitet. Jeg er helt enig. Okay, så der tilbage til ledelsen her. Det her, det er en ledelsesudfordring, det er ikke en håndværkudfordring. Det er vel også derfor, det er nemt at få håndværkerne til at bare den her ting. Altså, ja. Når det går dårligt, så er det ikke jeres skyld, så er det ledelsen. Så gætter jeg på, at de klapper i hænderne og siger, at det er også rigtigt. Ja, lige præcis. Og så er jeg nødt til at sige, nu har jeg selv trædet rundt som tømrer i en 4-5 år ude på byggepladserne. Og det, jeg vil sige, at det er fantastisk at få lov til at gå og lave det, som man er ansat til. Altså i mit tilfælde dengang, at lave tømmerarbejde. Men hvis man står stille og venter, fordi man ikke kan komme frem, at man har fået udleveret forkerte tegninger, eller for den sags skyld, at der bliver sendt 10 håndværkergrupper ind i det samme rum, det er dybt frustrerende. Altså man går på arbejde for at skabe værdi. Det gør langt størstedelen af alle mennesker. Om man er håndværker, eller man er kontoransat, hvis man bliver forstyrret konstant i sit arbejde, og ikke kan komme frem, og ikke kan få de informationer, man skal have, så er man ikke produktiv, og man bliver dybt frustreret. Ja. Tak. Godt. Så har Ivan markeret. Ja, hej. Tak for spændende oplæg. Og jamen, det er jo lige sådan nogle ting her, som vi interesserer os rigtig meget for på vores uddannelsesinstitution, Erhvervsakademiet i Aarhus, hvor vi uddanner byggekoordinatorer. Og du snakker jo om det her lokationsbaserede planlægning. Ja. Det er fremtiden. Og det synes jeg. Nej, det har eksisteret i masser af år, så det er nutiden. Ja, det er nutiden og så videre, ikke også? Men det jeg egentlig vil frem til, det er jo, at fordi den her, eller alle de her data, som du taler om, som er blevet indsamlet, og så i forhold til Lean Constructions LPS-værktøjer, ja. Er der sådan taget højde for, kan man sige, for om de er implementeret i de, kan man sige, på de steder, hvor man har, I har rettet jeres opmærksomhed hen imod? Altså, er det, kan man sige, en blandet landhandel, eller de projekter, som I har undersøgt, er det sådan det, vi kan kalde den traditionelle, måske økonomistyrede, ledede byggeplads, eller har vi også nogle, kan man sige, data blandet sammen fra nogle projekter, hvor man har anvendt tankegangen fra Lean Construction og det her LPS-begreb, eller de her værktøjer, der kommer der? Det synes jeg kunne være lidt interessant at høre noget om. Jamen, nu talesætter du lige LPS, som jo er Large Planner System, op imod den anden del, som er planlægningsværktøjet, der hedder lokationsbaseret planlægning. Det er fuldt komplementerbare værktøjer, hvor lokationsbaseret planlægning, det er, som det hedder, planlægning. Large Planner System er grundlæggende en eksekveringsproces, så det er komplementerende værktøjer. Til spørgsmålet om vi har data fra forskellige steder, der har vi, nu siger du om byggepladser, der bruger både lokationsbaseret planlægning og Large Planner System, altså sådan rigtig meget, der har jeg endnu til gode at se sådan det, jeg vil kalde et rigtig højt implementeringsniveau på nogen byggeplads overhovedet. Men der er ikke nogen tvivl om, at de data, vi tager, man tager en meget detaljeret
evaluering af implementeringsniveauet, og samtidig når man måler produktiviteten, altså med de her tidsstudier. Og der er en klar sammenhæng mellem, hvor højt et implementeringsniveau man ser, og så hvor højt niveau af produktiv tid man ser. Jeg har desværre ikke slicene med her, fordi jeg har prioriteret nogle andre ting, men jeg vil hjertens gerne, hvis vi skriver sammen efterfølgende, sende nogle ting. Ja, må jeg spørge videre? Ja. Det er fordi, jeg tænker jo på, i hvert fald, det er jo det, de selv siger, de her kan man sige, lidt større entreprenørvirksomheder, som anvender Large Planet System. I et eller andet omfang. De siger jo, at de kan mærke og se, at der er nogle resultater, som jo, kan man sige, i hvert fald forbedrer produktiviteten, og selvfølgelig også dermed projektøkonomien. Ja. Så er det så, jeg spekulerer på, om I har sorteret i jeres undersøgelse, når jeg laver den her undersøgelse, altså er der nogle af de her data, som er hævet ud, hvor det har været, hvor man har kørt Last Planet System, eller har det udelukkende været de lidt mere traditionelt borgerne projektledelser, som I har kigget på? De projekter, hvor det her det er blevet undersøgt på, der har implementeringsgraden afspejlet meget godt implementeringsgraden i den danske byggebranche. Og det, man har kunne se i de projekter, vi har analyseret, det er, at der har været lidt... Man plukker lidt fra forskellige metodikker, og så bruger man det, som man på projektet har synes, der har fungeret. Og der er ikke nogen tvivl om, at jo mere man bruger af de forskellige metodikker, jo bedre bliver det. Men vi har ikke sådan set eksempler på, hvor det kun har været det ene eller kun har været det andet. Det har været sådan lidt brug af lidt forskellige dele af forskellige metodikker, der har været brugt de steder, vi har kigget. Okay, ja. Men det er typisk sådan noget, der står sidst i sådan en god PhD-afhandling. Det er jo sådan noget further research. Alt det, man ikke nåede selv, som man godt kunne tænke sig, der var nogle andre, der lavede. Der kan man sige, jeg synes, det er et rigtig interessant spørgsmål her. Altså, kunne vi prøve at lave nogle målinger på sådan et eller flere top-tunede projekter? Man kan sige, i forhold til Last Planner eller til location-based scheduling. Det kunne være spændende at måle på, og så se, om man kunne se den der forskel i hvert fald. Martin, du har også markeret. Ja. Er der hul igennem? Ja, nu er den der. Jeg har fået lyd igennem. Ja. Og lyd, ja, klar. Ja, tak for et dejligt, inspirerende indlæg. Fokuspunktet her er jo, hvad der sker ude på byggepladsen. Men det, der sker ude på byggepladsen, har jo en grundlæggende forudsætning for, eller forudsætningen for byggepladsen er jo det, der sker i rådgivningsprocessen. Hvad kan rådgiverne bidrage med for at øge produktiviteten i udførelsen? Hvad kan rådgiverne bidrage med for at øge produktiviteten i udførelsen? Noget af det, der er en... Okay, der er to svar til. Hvad kan rådgiverne bidrage med? Der er vi nødt til lige at vende tilbage til, hvad er det største problem for gennemførelsen af aktivitet ude på en byggeplads? Alle de byggesager, jeg har været på, der har det primære problem været, at det projektmateriale, de har haft, ikke har været tilstrækkeligt. Det har været enten det har været for svært at bygge efter, eller hvis det rent faktisk har været tegnet, så har det været lidt, det har været svært at arbejde med. Det på den ene eller anden måde har ikke været nok til, at man kunne bygge efter det. Det er det, jeg selv har set, når jeg har været på byggesagerne. Hvis vi kigger imod forskningen, og ser på de her store analyser, der findes på for årsager til, at man ikke kan gennemføre en aktivitet, så ser man faktisk også, at det, der kaldes design eller tegninger og informationer, er en af de primære årsager til, at man ikke kan gennemføre en aktivitet. Så hvis rådgiverne lavede noget materiale, der var nemmere at arbejde efter, og nemmere at bygge efter, måske lidt mere fuldstændigt, så vil det helt sikkert hjælpe de udførende. Og noget af det, man... Ja, så der er ikke nogen tvivl om, at hvis projektmaterialet var endnu bedre, så ville det blive nemmere for de udførende at øge produktiviteten derude, fordi de ville kunne undgå at skulle gå i stå på grund af manglende informationer. Ja. Hvis jeg må supplere, så i Værdibyg lavede vi for et par år tilbage sådan nogle små projekter, hvor vi blandt andet gik ud og spurgte håndværkerne, hvad skal der til for, at I kan arbejde mere effektivt ude på byggepladsen.
Så tog vi deres ønsker ind, og dem præsenterede vi så også for nogle af dem, der kom tidligere, altså nogle rådgiver og nogle bygherrer, for at sige, jamen, hvad kan de så hjælpe til med? Og det blev samlet i sådan en lille publikation. Jeg tror, den hedder Effektiv og Sikker, eller Sikker og Effektiv Byggeplads. Og jeg gætter på, Morten, han kan finde den på et øjeblik og poste et link ude i chatfunktionen lige om lidt. Men det er sådan en lille hvid publikation, og der fik vi i hvert fald samling på, hvad er det, som dem der går ud på byggepladsen, hvad kunne de godt tænke sig sådan lige, når de bliver spurgt, at der var forbedret, at de kunne få lov til at producere bedre. Så der er nogle bud der i hvert fald, som mere konkrete på, hvad kan dem, der kommer tidligere i processen, gøre. Så har jeg nu et sådan helt grundlæggende spørgsmål, Hasse. Vi har 9 minutter tilbage, men det her med produktivitetsudvikling i byggeriet, og du henviser selv til Produktivitetskommissionen. Men ja. Produktivitetskommissionen, de fastslog jo også, at den måde, vi måler produktivitet på, den er ikke super god i byggeriet, og de tal er faktisk lidt svære at bruge. Og noget af det, som de her tal ikke tager højde for, det er jo kvalitetsudviklingen. Altså, at det ikke er det samme, vi bygger for 25 år siden i 94, som vi bygger i 2020, at byggeriet er blevet mere komplekst. Så det der med at måle, hvor mange timer bruger man per kvadratmeter, det giver ikke helt mening. Har du nogen kommentarer til det? Ja, det har jeg. Det, som vi taler her om, det er at sige, hvordan tager man et eller andet, der bliver bygget i 60'erne, og så omsætter til en nutidig værdi? Fordi man kan ikke sammenligne, hvis man tager en time i 60'erne og siger, hvad var kroner og øremæssig værdi, så kan man ikke bare tage den op til nu. Der er jo sket en udvikling i værdien af en given valuta. Og det kan man justere, den her kroner og øremæssig værdi, den kan justeres opad med forskellige indekser. Det er faktisk et enormt vigtigt spørgsmål, det her. Alt efter, hvad det er for et produkt, man kigger på, så bruger man forskellige indekser til at justere værdien af det, der for eksempel var i 60'erne, og så det, der kommer til at, altså så man kan sammenligne en krone øremæssige værdier fra 2020 med 1960. Og den her diskussion, den er pågået i lang tid, men der var faktisk, og senest har det også foregået i USA, Nordamerika rigtig meget. Der er rent faktisk en professor, nu professor emeritus fra Stanford University, Der deltog i den her debat, og den måde, han ligesom valgte at indgå i den, det var ved at sige, alle jer kritikere, der siger, at den udvikling, vi ser, den skyldes en forkert prissætning af tidligere bygget. I bliver ved med at sige, at det her, det sker. Og det er den måde, han så valgte at sige, det er forkert, det jeg siger, eller siger. Jeg mener altså stadig, at den udvikling, vi afbilder, den er korrekt. Det han gjorde, det var, at han tog produktivitetsudviklingen, altså pris, det producerede, og den måde, han så gjorde det sammenlignet, det var, at han tog alle de forskellige prisindekser, der overhovedet fandtes inden for byggeri, det var lige fra almindelige småhuse til, det var alt muligt, han tog. Og så prøvede han at se, hvad sker der med produktivitetsudviklingen, hvis vi bruger alle de forskellige prisindekser, vi overhovedet kan finde. Og det man kunne se, det var, der var små fluktuationer, men overordnet set, så havde vi en stagnering, skråstreg, nedadgående produktivitetsudvikling, uanset hvilke prisindekser, der blev brugt. Ja. Og det er selvfølgelig blevet kritiseret frem og tilbage, men jeg synes, det var et godt bud på at vise, at den generelle udvikling, vi ser, den er korrekt, men der er selvfølgelig fluktuationer alt efter, hvilke indeks, der bliver anvendt. Ja, godt. Mogens Pihl har spurgt, om fremgår manglende grundlag for god, effektiv ledelse af rapporten. Er det Værdibygs rapport, eller er det Hasses rapport, du mener her, Mogens? Jeg byder lige ind. Ja. Jamen det er jo egentlig, fordi hvis sådan du siger på et tidspunkt her, at planlæggende god ledelse, det er svaret på sådan helt overordnet. Jeg kan godt lide det her sådan meget enkelt. Det kan jeg forstå. Det er ikke simpelt, men jeg har ikke nej, nej, men, til at forklare. Men prøv at, det, nej, det vil sige, på en time, så er det en god punchline for mig. Så hvis god ledelse, det er svaret, så ved vi derude, det er i hvert fald det er min erfaring, der er ikke nogen leder derude, som bedriver dårlig ledelse. I hvert fald ikke bevidst. Nej. Så hvis de gerne vil bedrive god ledelse, er der nogen, der har kigget på, hvad er det grundlag, de har at bedrive god ledelse på? Altså projektmateriale, du er selv inde på, at det projektmateriale, du har set, det er måske i bedste fald lidt mangelfuldt. Hvis grundlaget for at bedrive god ledelse ikke er til stede, der var en, der nævnte det for, og var det Martin, om man kan måle på hvad det er, på flowet ind
til ledelsen, ligesom man måler på flowet ud fra ledelsen. Det vil sige, du måler på effektiviteten ude på pladsen, men hvor godt grundlag har man egentlig for at bedrive god ledelse? Det vil jeg rigtig gerne svare på. Allerførst så spurgte du til dokumentationen. De resultater, vi selv har omkring ledelse, det er ikke publiceret endnu. Og det er fordi, den videnskabelige publiceringsproces med peer review og andre ting, det tager vanvittigt lang tid. Men der findes en masse andre. Der er andet arbejde, der er publiceret, der viser det samme. Men det skal vi ikke til at rode rundt i nu. Summeringen er, at der findes evidens. Og så lader vi det der ligge. Så kan vi to skrive sammen senere, hvis du gerne vil se alt det her. Hvis vi kigger på det her med forudsætningerne for god ledelse, så er der ikke nogen tvivl om, at har man et perfekt projektmateriale, så er det selvfølgelig nemmere at bygge en bygning. Men det ændrer ikke på, at selv med det, vi vil kalde nutidens standard for godt projektmateriale, det er altså mere end rigeligt til, at man kan øge produktiviteten rigtig, rigtig, rigtig meget. Men det kræver, at man gør ting anderledes. Det kræver, at man begynder at tænke produktion. Det kræver, at man begynder at tænke produktionsplanlægning, og det kræver, at man begynder at tænke byggeri som noget, der godt kan planlægges mere end 24 timer frem i fremtiden. Og det kan det. Men det kræver, at man tager nogle metodikker i brug, som man ved, der virker. Og så kræver det også, at hvis man vil det her, så er det ikke bare at gå i gang. Man er nødt til at acceptere, at det kræver et kompetenceløft, som enten foregår ved, at man bliver sidemandsoplært, eller tager på kursus, eller hvordan man nu øger sit kompetenceniveau. Så er man nødt til at huske, at vil man lave en stor forandring og ændre måden, man gør tingene på i projekterne, så kræver det ofte en masse ekstra kræfter i en periode. Man kan ikke tro, at hvis man sidder 6 mand på en byggesag og bruger 37 timer om ugen på at gøre, som man gør, at man så med de samme 6 mand og de samme 37 timer kan ændre et projekt fra at have en produktiv tid på 20% til at komme op på 50%. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre, hvis man først skal til at lære en ny måde at planlægge på og en ny måde at eksekvere på og hele den her omgang. Godt. Hasse, der er ikke flere markeringer, så jeg tænker, vi lukker her. Men jeg har lige tre spørgsmål, jeg har stående. Kan vi tage med hurtige svar? Hurtige svar. Den første er, kan man sige, hvorfor falder direct work? Altså, du siger, der er en sammenhæng mellem produktivitet og direct work. Hvorfor falder den over orden? Jeg er nødt til at understrege, jeg har ikke noget evidensdata, der underbygger det, jeg siger nu. Min hypotese er, at bygninger siden 60'erne er blevet meget, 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 meget mere komplekse. Men kigger man på den måde, man både projekterer, men også leder byggerier på, så har det på ingen måde fulgt udviklingen i bygningers kompleksitet. Og jeg tror, at det er derfor. Godt. Dejligt hurtigt svar. Så en anden ting, så siger du, at man skal forstå produktivitet eller produktionssystemer for ligesom at kunne gå ind og gøre det her. Det siger du, der er mangel på kompetencer her. Ja. Hvordan opfatter du produktionssystemer? Er det bredt, eller er det i byggeriet, man skal forstå det her? Når jeg siger produktionssystemer, så starter det med, at man accepterer, at det at bygge en bygning, det er at producere en bygning. Så allerede der, så introducerer vi en terminologi, som har noget med produktion at gøre. Så har vi et produktionssystem. For at man skal kunne, jeg vil sige, hvis man skal kunne styre en produktion, så skal man have et produktionssystem. Og et produktionssystem, det starter, et af de systemer, man kunne implementere, det var en måde at planlægge udførselen på, både med, hvor mange timer skal der bruges, hvad for nogle materialer skal der bruges, alt muligt andet. For eksempel, hvis man går lidt dybere ind i lokationssted, planlægger det egentlig måde, man kan gribe det an på. Og så kan man gå over og sige, nu har vi den her fantastiske plan, hvad er det så for et system, der skal sættes op, for at man kan eksekvere den her plan effektivt. Og der er ikke nogen tvivl om, at dele af Last Planner System er veldesignet til det. Ikke tilstrækkeligt, men veldesignet der. Og det er jo systemer, alle de her ting, man sætter ind for at styre en produktion, og hermed ordet produktionssystemer. Tak. Til allersidst vil jeg høre, om I alle sammen lige vil slå jeres billede og lyd til. For så slutter vi her og siger tusind tak til Hasse. Det var rigtig godt og super effektivt. Jeg synes, det tegner godt for, at vi kan fortsætte det her setup. Vi var en 25 personer, der fulgte med i dag. Så hvis I har nogle forslag til emner, vi skal tage op sådan med en forskningsvinkel og bede nogle forskere om at lige fremlægge på en time her, så må I endelig skrive det ude i chatfunktionen her, når vi slutter.
I kan også skrive, hvis I har kommentarer til Hasse, og ellers så synes jeg bare, at vi lige skal slutte af med at give Hasse en hånd alle sammen. Så tak for det, Hasse.